Insight kan forhåbentlig åbne debatten for, hvad der er muligt. Det, der er spændende ved Insight, det er den der mulighed for åben innovation, hvor alle forskellige, eller mange forskellige folk har mulighed for at byde ind. Og der tænker jeg på en større diversitet og en brud med vanetænkningen. Jeg tror, at man med Insight får mulighed for at komme ud til et bredere publikum, hvad man ellers ville gøre. Der er masser af folk, der tumler med at gøre byggeriet mere effektivt på den ene eller den anden måde. Og de kan jo af god grund ikke mødes til fysiske møder hele tiden, så forestillingen om, at nettet også bliver en aktiv del af en udviklingsproces, synes jeg er rigtig, rigtig spændende. Det er et site, hvor der kan være nogle helt andre type mennesker, der kommer med idéer. Folk, der normalt ikke arbejder med arkitektur eller design. Jo flere forskellige aktører, man kan få ind på banen, jamen jo større sandsynlighed er der for at skabe et bedre resultat. Jeg tror rent faktisk, at man ved det her netværk kan udvikle nogle utraditionelle idéer. Altså ved det, man kommer med en idé, og så er der andre, der udvikler videre på den. Så kan man ikke sådan helt fremseende se, hvor idéen vil havne. Det er altid sådan en som mig, jeg får rigtig tit idéer og skøre idéer, som man måske bare får, når man går en tur i byen eller kører på cykel eller noget, så at der ligesom er et sted, man kan simpelthen gå hen og skrive dem ind. Jeg tror, jeg vil bruge den til at få inspiration, og så også til at byde ind på nogle idéer, der allerede ligger der. Og så synes jeg, det er super spændende, at der er virksomheder, der kan lægge udfordringer op på sejlet, og så andre kan ligesom byde ind med nogle løsningsmodeller. Jeg tror, det kan komme noget rigtig godt ud af. Jeg tror, jeg vil prøve at tjekke ind en gang imellem for at se, hvad der er gang i. Det virker indbydende, og det vil da komme op i min liste af foretrukne, så jeg var sikker på at følge med fra tid til anden.